Hej børn. Jeg vil vise jer, hvordan man får ens bror til at være funky. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out. Råd 2. Du kan også lære din bror at spille fodbold. Give me fire. Men nu vil jeg sige, hvordan man får sin lillebror til at blive en hund ved et lille. Eller, Karl, du skulle jo lave et eller andet. Karl? Karl, for helvede! Axel, hvorfor kommer du ikke og lege med mig? Det er så ret varmt herude. Jeg kan få fat af en bold. Det smager godt det her. Hvorfor har du aldrig tilbudt mig det store brød? Hvor smager det godt. For helvede, det smager godt det her. Hvorfor har du aldrig tilbudt mig det her? Ja. Det var så de 3 bud til at få.